Han er skigende. Vi ses senere. Jeg fanger bare mig selv lidt for mange gange, jeg sidder og siger noget underligt, fordi der bare er tavshed herinde. Godmorgen. Det er mandag morgen for dig, og fredag morgen for mig. Det er snart weekend for mig, og du har haft weekend. Jeg har stadigvæk en rude derude, kan jeg se. Den har simpelthen valgt at lægge vand lige her, og det vil sige, at det kommer ud af den der. Og det er bare træls. Hvorfor gør du sådan her? Ja. Jeg er bagefter. Yeah! Igen i dag er jeg bagefter. What a shock, what a surprise. Den er 41. Plejer som rigtig gerne vil være ude og klare den 38. Men jeg havde en hund i dag. En gammel, så forstår jeg hende bare, ikke? Hun ved, hun skal skide. Hun ved, hun skal tisse om morgenen. Så hun går ud og tisser. Og så skynder hun sig ind igen. Så samler jeg hende op, og så kan jeg bare mærke, den mave der, den er bare rummeltyk, mand. Så kan jeg ikke lade være. Så tager jeg lige og klemmer lidt på hende. Og så sender jeg hende ud igen. Hvorfor gør hun ikke det bare første gang, i stedet for det pis der med, at jeg skal frem og tilbage og øve, mand? Lorddyr. Jamen, jeg forstår det sgu ikke. Det gør jeg ikke. Jeg forstår ikke, en hund, den er så mærkelig at tænke. Jeg skal kun tisse. Ej, det skal du sådan set ikke, vel? Du skal sådan set også skide en ordentlig blæ i en lorddyr, mand. Ej, men jeg bliver sgu så frustreret på hende en gang imellem. Eller det gør jeg faktisk temmelig tit, faktisk. Altså, hun er min kontakt til alt det onde inden i mig. Hedder det det? Ja, det er det sådan set. Det er der mange, der er. Men lige i det her tilfælde, der er det hende, vi snakker om. Det er hende, der er min kontakt til det onde. Nej, det var sgu da forkert, det der. Se, så hun op på... Du kan glemme det, Lotte Bus. Jamen, det er fredag for mig, mandag for dig. Jeg håber, du har haft en god weekend. Jeg håber, det valg er det snart over. Jeg kan ikke se på dem mere. Så finder jeg en lave. Jamen, jeg ved ikke lige, hvad vi skal snakke om i dag. Jeg synes, det var helt fantastisk. Og snakke om Drastrup her i går. Ja, det synes jeg, det var. Synes jeg var fantastisk dejligt at snakke om ham. Og jeg kunne sikkert godt gøre det igen i dag. Uden problemer. Jeg synes bare ikke, den var så sammenhængende, som jeg gerne ville have haft den. Og så det, at jeg blev kaldt derover på værkstedet for at gøre busren, det gør så bare lige, at jeg mistede endnu mere redigeringstid. Så jeg var først færdig i går aftes klokken lidt over 9. Der var jeg i gang med at uploade den til himmeriet. YouTube, himmerie, hemmerie, hemmeriet. Er det nok våd? Ej, så meget utæthed er der vel heller ikke i den her bitte bus. Ja, man skal aldrig sige alt. Det er da fuldstændig rigtigt. Fuldstændig rigtig ret i. Jeg er på vej ud for at hente det første skolebarn. Der tror jeg bare, vi starter. Det bliver dagen i dag. Jeg kan ikke lige finde ud af, hvad vloggen skal dreje sig om i dag. Udover bare... Jeg var nede på 8,8 i går. Ja! Yeah! Det var fedt. Det var fedt. Det var awesome. Det var cool. Det var sejt. Det var lækkert. Jeg mangler stadigvæk at træ. Den der ned. Jeg skal ud og hente pensionister i dag, så sidder hun med selen her i halsen. Det er ikke så godt. Hun er en lille bitte en. Og det er faktisk det eneste væsen, der får lov til at sidde foran, fordi... Som I kan se, så sidder hun ret med ryggen, og det kan hun ikke ned på de andre sæder. Jeg er nødt til at se hende i dag, taxidamen, som jeg snakkede om i går også, som gemte sig om bag en stor varevogn i går. I dag er det nødt til at se hende. Så har jeg fået et ordentligt myggestik lige her. Det klør ikke, men jeg kan godt mærke, at min kæde skal nok ikke lige falde for mange gange ned på. Du begynder det. At irritere, genere og drille og gøre alt det der, jeg ikke skal. Altså ved at jeg kører 84, så ligger den på 12,8. Det er ikke særlig godt. Overhovedet ikke særlig godt. Okay, 12,7. Yeah! 12,6. Yeah! 12,5. Yeah! Kom lige til at dreje sig om brændstof igen da. Surprise! Watch your arm! Jeg har nok ellers få sagt et eller andet til dem over på værkstedet. Vi er ude og kigge på ruden her i går, og den ser altså gnattet ud hele vejen rundt-agtigt. Dem, der har gjort det, har nok haft lige busy nok, tror jeg. Sådan er det engang, når man ikke vil betale folk for det. Når man gør det selv, så kommer de der våde uheld. Jeg mener, han har en kontakt til nogle rudefolk, som faktisk er rimelig... ekstremt professionelle til det, de gør. Og de kan klare det rimelig exceptionelt hurtigt. Jeg aner ikke, hvad de hedder,
men de pillede en stor busrude ud og puttede en halv ny busrude i, var det på en halv time eller sådan et eller andet, eller det var sikkert 20 minutter. Det gik bare F-stærkt, og vi andre stod og tænkte, hvad skete der? Hvad var det for nogle mennesker, dem der? Ja, det er rudefolkene. Og inden for halvanden time, så er de skiftet rude i fire busser eller sådan et eller andet. Altså det, jo, hvor er det ved det? Jeg er på grusvejen. Jeg kører ned hen til skolebarn. Vi ses senere. Det var nok fordi, det gik nedad. Det tror jeg faktisk, det var derfor, ja. Bussen skifter ved 1800 omdrejninger. Og det plejer at skælde ud over, den ikke gør. Den er driftvarm nu, eller den er mere end driftvarm, eller hvad man nu kalder det. Vi kørte ind i byen, og jeg kørte lidt ned ad bakke, tror jeg. Og derfor så tænker jeg, at den tænker, okay, så kan jeg godt lige, og så skifter den gear ved 1800 omdrejninger. Det er stadigvæk en kamp for mig om at fortælle den. Der er ikke særlig meget på den bakke her, du kunne sagtens klare det. Nej, jeg vil blive med 3. gear. Du skal ikke være i 3. gear, det koster brændstof, de fuck. Ej, man. Jeg har været helt nede på først 9,1 her på morgenturen. Så det var fedt. Det kunne vi godt lide. Det var cool. Og vi ligger på 9,3 lige i øjeblikket, så det har vi ikke prøvet før. Så har jeg samlet skolebørn op, og jeg har sat skolebørn af. Normalt plejer jeg at køre min lille læbe pige hjem, men lille læbe pige, hun skulle godt nok 9,2. Så gik den op på 9,3. Jeg nåede det knap nok at sige det færdigt, mand. Min lille læbe pige, hun er ikke så meget læbe længere. Hun kan ikke lide, eller hun kan godt lide sushi. Det kan hun stadigvæk godt lide, men nu vil hun hellere have pølse. Frankfurter, et eller andet, kaldt hvad det vil. Så hun skal ud til sin kæreste i den her weekend. Ja, det glæder hun så meget til. Så dengang jeg så, hun kom ud af døren, altså, det lugter lidt af kærestebesøg, det der. Så da hun steg ind i vognen, nå, du skal nok ikke hjem i aften, hva? Nej, jeg skal hjem til min kæreste. Det glæder hun sig til. Jamen, jeg synes, hun er så nuttet og sød og dejlig. Hun er egentlig, hun er nok mit favoritbarn på 5. år, eller sådan eller andet. Jeg tror, alt i alt, jamen, hvad skal man sige? Altså, man har sin favorit-hadebørn, så har man sin favorit-sødebørn, ikke? Hvor man tænker, oh my god, du er bare så sød. Man har lyst til at kramme dig og knuse dig og knuse dig og kramme dig og sådan noget. Og så gør man det, ikke også? Og så får man skæld ud og skiballe og bliver erklæret for det der børnesex og alt sådan noget der, ikke også? Altså, hvis man bliver erklæret for det, kan du ikke arbejde det her fag, for fanden. Fuck, tag nu sammen, mand. Du skal have en ren børneattest for at kan sidde i det her fag her. Jeg ved ikke, om det gælder stor bus, det tror jeg, det gør. Så det hjælper altså ikke noget at have en plet på straffeattesten, hvis du gerne vil være buschauffør. Altså det der med at være børnelokker, og være børnemisbruger, og børne... et eller andet. Altså børnepsykolog kan du sikkert godt være, fordi det vil sikkert være det helt rigtige sted for en børnepsykolog. Alt det, den kan få lukket ud af de børn der, mand. Ja, hvad synes du så selv? Hvordan har du det så selv? Synes du, det var en god... Hvad er det? Hvem? Hvad? Hvorfor? Jeg tror nok, Holst har sagt det til mig før. Det er en 3-4, det er en 3-4 HV-spørgsmål, som han plejer at bruge. Og så fører han sådan set ikke en samtale, så fører han bare spørgsmål efter spørgsmål. Og hvad skete der så? Og hvorfor gjorde du det? Og hvor gammel var du da? Og hvornår skete det? Og hvorfor? Og inden du har set dem, så har du faktisk bare ført hele samtalen. Og så har han bare stået der og fyrt spørgsmål. Uden at sådan rigtig have nogle dybe spørgsmål, altså. Men jeg synes jo, det er fascinerende. Og det er jo sådan noget, man lærer på sådan noget interview noget. Halløj. 9,1! Vi er på 9,1! Yeah! Vi har lige kørt på 9,2, men jeg kan ikke sige det, fordi så gik den til at gøre op igen på 3. Så fjollede jeg også. Jeg er på vej ud efter min pensionister. Det er den vej, der. Og den er 13 minutter over, så jeg kommer for sent ud til min pensionister. Men det er fordi, jeg gerne vil spare brændstof. Jeg har sagt til jer, at hvis man sparer brændstof, så kører man langsomt. Og så kommer man for sent ud til sin pensionister, og det gør man bare. Der er ikke noget raffel om. Det er sådan livet, det er. Det er sådan land, det ligger. Her i morges, der var vi 3 busser. Samme firma, samme type, der lå i mosen af hinanden. På vej ned ad Rebild Bakker og på vej op ad Rebild Bakker. Jeg vil bare sige, at jeg har ikke set de busser før jeg fik den her. Og der var 51, da jeg kørte op ad Rebild Bakker. Så sent plejer jeg heller ikke at være afsted med det. Altså, der er sket rigtig meget forandring, efter jeg har fået det her køretøj her. Det er helt åndssvagt. Der var en, der skrev, mens det var. Det er del med super. Ja, det synes jeg også. Så kan Rasmus nemlig være over i værkstedet. Så kan han være glad derovre i værkstedet. Hvor han kan gå og lave noget værksted. Sådan noget. Fordi min lille pige skal ud til sin kæreste. Og Rasmus plejer at være den, der kører hende hjem. Hvis hun
er der. 9,0. Og I kan ikke høre, hvad jeg siger, fordi jeg klapper. 9,0. Og det var 9,0. Det kriller i diller, det der. Jeg kan lide det. Jeg kom så til at tænke på i går, dengang da jeg kørte hjem, fordi der kørte jeg faktisk med relativ læs. Og der kunne jeg nemlig se, at den gik opad igen, og så kæmpede jeg lidt for at holde den nede på de der 8,8. Se, nu skifter den igen. Og det er fordi, det går ned ad bakke. Så kan han godt finde ud af det. Nu skifter den igen lige om lidt. 3, 2, 1. Skift. Nej, nu er det fordi, jeg accelererer sikkert. Så skifter jeg da selv. Jeg kan da selv skifte. Jeg må ikke skifte. Der skifter vi. Men vi er på 9,0, mand. Og jeg er ikke engang på vej hjem over. Så der er stor sandsynlighed for, at jeg godt kan komme længere ned i dag. What? Ej, okay. Det er nok lige at dramatisere den lidt, tror jeg. Men der var en, han sagde, at han kom ned på 8,7 eller sådan noget, bare ved at køre morgenturen. Det fatter jeg ikke, hvordan han kan det. Det fatter jeg simpelthen ikke, hvordan han kan det. Det synes jeg er mega urimeligt. Det synes jeg nok lige, at vi skal op på ø-rådet og lige snakke om på et morgenmøde. Det bliver nødt til. Det kan jo ikke. Det hænger jo ikke nogen steder sammen, det der. Men det der 9,0 der, det holder nok ikke særlig længe. Det holder nok ikke særlig længe nu. Jeg plejer som regel at slippe speederen lige her ved det vejkryds her. Slip speederen, og så plejer jeg at skifte ned i fjerde gear. Nu tager vi femte, fordi femte virker lidt som om, at det er fjerde gear for den her. Og så kører jeg heller ikke helt 80, som jeg skulle have gjort. Så når vi lander op ved Tandrup byskilt, så skulle vi meget gerne 8,9! Yeah! 8,9! Det går lidt for godt, det her. What the beep? Og vi var nede på 50 km. Det var det hele drejede sig om. Stadigvæk på 8,9, trods vi kørte lige op ad en bak der. Sweet! Det er en god kost, du har. Vær glad for din kost. 5. gear. Det var altså ikke dårligt, det der. Skift du lige ned i træet, fordi vi skal til at holde hernede. Ved I hvad? Det var super godt, jeg gad at kigge ind. Okay, godt. Hej. Jeg skal arbejde for delen. Jeg sidder bare her. Og den gamle kurven derovre, hun begynder snart at sidde og blive mystisk over, hvor delen jeg bliver af. Så nu får den lige noget saft her. Og så hed den stadigvæk 8,9. Det var lige godt grov. Og så ruller vi også her. Der er en bussedame. En bussedame fra Tandrup. Langhøjet bussedame. Hvad er det for noget? Tandrup bussedame. Men hun gad ikke at hilse. Jeg tror heller ikke, hun så mig. Jeg tror heller ikke, hun så mig. Nej, og det er okay. Det var så sådan en fed BMW, jeg blev kørt hjem i. Hvad mindre det var. Og den, det var en længere afsked, den der. Så er der gris. Nu er nødt til at lige holde øje med her. Nå, vi var nede på 8,9, var det sådan, det var? Jeg tror, det var. Nu er jeg oppe på 9,1 og har været oppe på 9,2, mens jeg er ude at køre med mine pensionister her. Så er jeg på vej over efter... Jeg har afleveret mine pensionister, og jeg har trykket ny tur. Og der fik jeg så lige en besked om, at jeg skulle ud og køre en eller anden 9,25. Så jeg er på vej over for at hente en kunde. Aner ikke, hvad det er. Aner ikke, hvor den skal hen. Og det irriterer mig simpelthen efterhånden, at indtil jeg begyndte at lægge en masse lort lige ind efter. For det har de aldrig gjort før. Jeg har kunne køre hjem, og jeg har kunne sætte mig, og jeg kunne køre over tanken, og jeg har kunne køre alle mulige andre steder, end lige ud af hente en kunde. Det irriterer mig, at det først kommer her op mod sæsonens slutning. Den brækker mig. Hvis der er nogen her, der har det problem, der, det er faktisk det, der sker. Det er hylemodsomt, det synes jeg faktisk er meget sjovt. Den er kun 3 km væk fra den by der. Ja, jeg er da pisselig glad. Det er meget, meget sjældent, jeg har fået noget, når jeg har kørt herovre fra. Og det er det, der irriterer mig. Hvorfor har jeg ikke kunne få noget alle de andre gange, så det ikke er blevet en vane for mig? Så jeg ikke har fået vaner, så jeg ikke bare kørt hjem og vanet den. Og samtidig så er den gået op fra 9,1 til 9,2. Så det går også den forkerte vej på brændstoffet. Men jeg var eddermame nok stolt af mig selv. På morgenturen. Nej, morgentur nummer 2, eller hvad man skal sige. 8,9. Det er jeg så stolt af. I går var det 8,8 slutningen af dagen. Og så blev den bare liggende på 8,8 slutningen af dagen. Det var fedt. Jeg skulle hen i kørestol. Yeah. Nedtur. Yeah. Vi ses senere. Yeah. Jeg kørte en lille fyr over til et sted, hvor han var sikker på, at det var den anden vej. Og så var jeg sådan lidt, jeg sad og tænkte, nå. Så stod der, så stavte der en pige rundt udenfor. Jeg tænkte, det ligger pokkes. Hun så meget sød. Nå, men det var simpelthen Sara, barnebarnet. Jamen, det var da dejligt. Så vidste vi jo et eller andet sted godt, at vi var på den rette side, og vi var på det rette sted og sådan noget der. Og så var det kun den gamle mand, der var sådan et eller andet sted delvis havde glemt, hvad det var, der gik ud på det her. Så det var et eller andet sted meget heldigt, Sara var der. Inklusiv, at jeg havde ikke penge nok til at kunne give tilbage.
Han skulle have 85 kroner. De havde en hund. Jeg havde ikke penge i pungen til at kunne give tilbage. Eller i pungen. Jeg har ikke nogen pung. Jeg har penge løst til at ligge dernede. Der ligger 30 kroner. Og de skulle have haft 15 tilbage. Ikke? Det kan jeg ikke give dem. Så er jeg så heldig, at Sara, hun har dankort. God dusch! Så hun smed lige sit dankort på, og så var det bare alt sammen mega godt. Og så var jeg glad. Og vi stod der og ventede på dankortautomaten. Den startede op, og det tog jo gudjøm en krig, mand. Altså for helvede os. Det var jeg godt irriteret over, at det skulle tage så lang tid, før en dankortautomat starter op. Det er der jo ingen grund til, at den tager så lang tid. Nå, men jeg er så på vej hjem nu, og klokken er 10. Jeg synes, det er sjovt, vi mennesker, vi ikke løber ens. Jeg synes, det er sjovt, at vi har alle sammen så forskellige løbegang. At det egentlig ikke, altså for at løbe, så burde du bevæge dig ens. Det synes jeg bare, det var en tanke, jeg lige gjorde mig, fordi at der kom løbende forbi en pige. Det er bare den måde, hun løb på. Skulderen var højt op omkring ørerne, og hendes, ja det ved jeg ikke. Hendes skridt så lange ud. Jeg meldte mig ind i et fitnesscenter, og jeg får det ikke brugt. Mine vlogs er ikke så kort, som de har været. De er blevet lange igen, og tager lang tid at redigere, og får ikke mulighed for at gøre det i hverdagen hen over arbejdsdagen. Fordi der indtil jeg besluttede sig for, nu skal vi fandme til at lave noget over det her firma her. Hvor kommer det så lige fra ud af det blå-agtige anuspiller, man? Man har bare lyst til at trykke et eller andet hårdt op i endetarmsåbningen på dem. Ej, så skal jeg ikke tale, det lyder ikke godt. Nej, men det er jo, endetarmsåbning er jo det, det hedder. Anus aggregatus. Det kan vi også kalde den. Og det synes jeg, det var faktisk... Det synes jeg faktisk, det var fedt. Nå, jeg vil køre hjem. Jeg tror ikke, der bliver ikke tanket i dag, som jeg sagde tidligere i går, tror jeg det var. Kan vi få det ud af, hvordan vi deler den her op hernede? Der er tre streger i bunden, og der er en i toppen. Sådan som jeg ser det, så tænker jeg, den oppe i toppen, den indikerer en halv tank. Dem nede i bunden indikerer kvartetanke. Om det er rigtigt eller forkert, det ved jeg ikke. Men det er i hvert fald sådan, jeg sådan lige ser det. Vi ses senere. Jeg kører hjem og redigerer. Det var mærkeligt. Den er simpelthen bare for mystisk, det køretøj her. Jeg skulle låse op. Jeg kunne ikke bare nøjes med at låse døren deroppe og gå ind ad den dør. Det er ikke nok. Og så den begyndte at låse igen, hvilket jeg synes er ret træls egentlig. For det gjorde den ikke i starten. I starten der var ligesom om, man skulle lige køre til en af siderne først, før den gjorde det. Og hvis man har et uheld, så kan folk jo ikke komme ind til en. Jeg er på vej over efter mine pensionister. Jeg har fået lidt at spise, og siddet og redigeret, og nu er jeg på vej den vej. Så nu er der rigtig for alvor gået hul på min dag om fredagen. Fredagen. Frygtelig fredag. Jeg har ingen idé om, hvad der venter mig efter 12. Eller hvad der venter mig efter mine pensionister. Ikke den fjerneste idé. Men jeg vil køre over, så vil jeg hente dem, og så vil jeg få dem bragt hjem, så de kan komme hjem. Hold weekend. Er det weekend? Vi ses senere. Jeg fanger bare mig selv lidt for mange gange, jeg sidder og siger det underligt, fordi der bare er tavshed herinde. Jeg gider ikke at høre musik på det anlæg der, når Bluetooth ikke kan finde ud af at koble op. Og jeg vil ikke tage min privattelefon og koble op til det system der. Hvorfor? Fordi at så sidder jeg der, og lige pludselig så sidder jeg og lytter til noget musik, og så ringer folk. Og så er der de der sælgere, der ringer, og så lige pludselig så har jeg bare alt info, information over den der. Det gider jeg bare slet ikke. Overhovedet ikke. Nej. Det er min privattelefon, det her, det er et arbejdsvirksomhedsværktøjsstykke, og jeg gider det ikke. Derfor så har jeg taget den der med ud. Yeah, den er endelig tilbage i bussen. Jeg tager noget 10 år for mig om at slippe den ud. Det var også tung jo. Hvad for dalen er bare så tung? Så spørgsmålet bare, om vi går ned på forbruget af brændstof, fordi jeg ikke lytter til motoren. Jeg ved det ikke. Det er spændende, det bliver spændende. Præt med action. Jeg kan jo hente med pensionister, vi ses senere. Selvom jeg har kommet sent derhjemmefra, så lykkedes det mig gudjøme stadigvæk. Altså det vil sige, at jeg landte derovre 28, og vi skal køre derfra 30. Jeg kom derfra 35, og stadigvæk, så lykkedes det mig gudjøme at komme her og få sat dem af 18 over. Og de skal afleveres 21, der skal jeg gerne have dem afleveret og være klar til at trykke ny tur. Så det er noget, jeg gudjøme med god stil. Med god stil. Så det var lektien. Jeg skal over have herren over på Hadsundvej 11, tror jeg nok den hedder. Astrup Skole. Så ham vil jeg køre over hen nu. Og så er vi nede på 8,9. Så er der ikke rigtig mere at sige. Jeg ved ikke, om jeg skal have en bitte fyr på jul, men det går næsten ud fra. Når jeg skal have ham herover. Vi ses senere. 8,8. Og nu gør jeg det igen. Nej, nu gør jeg det igen.
8,8 på literen dog. Jeg var så lige nede og snakke med en kollega. Hun siger, hun kører 4,4. Så det vil sige, at hun kører næsten 22 km på literen. Det er jo fuldstændig hul i hovedet, mand. Vi skal have en bitte mand på hjul. Woohoo! Godt, så er det den rigtige retning, vi er i. Så er jeg på 8,9 igen. Goddammit. Jeg sidder så og tænker lidt, om jeg eventuelt slåsser med den tidligere chaufførs tal. Hvis han har haft et højt tal, ikke? Procentsats. Hvad hedder det? Hvis han plejer at ligge på 10,8 eller 10,2 hver dag, og det har den printet ind i computeren, at det er der, den generelt ligger, så det er den standard, det er det, den tager udgangspunkt i. Og lige nu der er jeg så ved at bringe den ned, men det forstår jeg ikke, fordi jeg starter op fra noget med 0 hver dag, eller 99, det så jeg jo selv i fredags. Så jeg forstår bare ikke lige, hvordan det her det helt præcis fungerer, som jeg overhovedet ikke. Fordi 4,4, sådan med skrigen her, den er højst skreven til at kan køre 14 liter. Det skal vi have undersøgt, som i det skal vi virkelig have undersøgt. Her går jeg, tror jeg er en skide sej kæl og alt muligt. Fordi jeg kørte den på 8,8, og det er blevet gjort af mor. Fordi jeg så den på 10,2 som standard. Jeg har spurgt den anden en. Han sagde jo det der med om morgenen, så kørte han på sin morgentur. Der kørte han omkring, var det 8,7 eller 8,8 eller sådan et eller andet. Der er min overhovedet ikke nede om morgenen. 8,8, det her klokken, den, jeg har kørt i 4 timer og 20 minutter. Fra siden jeg startede bussen i morges. Klokken den er 13.53. Jeg kan køre 45 km. Jeg tager udgangspunkt i, at jeg kører... Nej, jeg kører heller ikke 45 km literen. Jeg aner ikke, hvad de 45 km... Nå, det er min gennemsnitshastighed. Selvfølgelig. Gennemsnitshastighed, selvfølgelig. Så vil jeg, hvad alle tallene nede betyder. Ja. I 4 timer og 21 minutter har jeg kørt en gennemsnitshastighed på 45 km i timen, som svarer til 8,8 liter per 100 km. Og indtil videre, så har jeg kørt 199 km. Og nu koncentrerer jeg mig ikke. Jeg kunne faktisk have sparet brændstof dernede af, ved at lige at give ned. Men det gjorde jeg ikke, fordi jeg sad og snakkede med jer. Goddammit! Så gik jeg over mod Überfyrsten for at høre, hvad han kørte. Fordi han var nemlig nede på Astrup Skole. Der vidste han sgu af mig, du. Og så sidder jeg sådan lidt og tænker nogle tanker. Altså, jeg ved godt, han er på arbejde. Jeg ved godt, hans arbejde er vigtigt. Jeg ved godt, at han har hovedet fuld og alt muligt. Men... Bil. Men et eller andet sted, så føler jeg sgu ikke rigtigt, at han... Ja, det ved jeg ikke, om det er bare mig. Det kunne godt være, at jeg selv skulle løfte med ham og så sige, hvad sætter du pris på vores venskab overhovedet? Fordi jeg hører ikke, når du tager i biffen. Jeg hører ikke noget som helst fra dig længere. Du har egentlig ikke rigtig tid til noget som helst. Og vi har snakket meget om, at skal lave den der plakatvideo. Der er ikke sket en skid. Hvad arbejdet? Skal det have lov at fylde så meget? Altså, jamen jeg har jo aldrig... Ja, nej, du har aldrig fri, for du aldrig nogensinde siger til de andre, du skal tage den vagt, eller jeg skal tage den vagt, eller... Så må jeg sgu tage min hund med på arbejde, hvis det er sådan, der. Eller andre folk. Altså, det kræfter ikke pas. Det hjælper bare ikke noget, at han beder om fri, når jeg skal på arbejde. Fordi det var der i hele ideen i, at vi tog biografen sammen og hyggede os sammen, tog ud og spiste og sådan noget. Jeg troede sgu, vi havde noget sammen. Det kan godt bare være, at det er noget, jeg bildte mig ind. Det kan godt være, at det er mig, der ikke ser det med de rigtige øjne. Og jeg synes også, at hans kæreste havde nævnt over for mig, at han iværksætter utrolig meget det venskab. Men jeg føler ikke rigtig, at venskab bliver vedligeholdt. Og det der, jeg er der, hvor jeg sådan ligesom siger til mig selv, at jeg gider sgu ikke at være den, der konstant tager kontakten. Jeg har gjort det før, og jeg gider ikke at blive ved. Jeg har siddet i et andet venskab, hvor jeg bliver ved med at tage kontakten, og folk ligesom ikke rigtig holder tingene ved lige. Hvorfor skal jeg være den, der holder tingene ved lige? Sådan noget, det frustrerer mig sgu bare. Det gør det satanede mig godt nok bare. Altså, jeg gider fandme ikke. Et venskab er et forhold, det er tovejskommunikation, det er kraftedeme ikke kun envejskommunikation, og det kan ikke passe. Jeg kan jo ikke finde ud af, er jeg en belastning for personen, hvis det er, at jeg sidder og konstant kontakter personen, og personen kan ikke selv finde ud af at sige nej. For det er jo tydeligt at se, at han er svært ved at sige nej, når det kommer til arbejde. Så begynder jeg jo så også at tvivle på spørgsmål på vores venskab. Er det en envejskommunikation? Er det en envejssituation? Er det bare mig, der synes, at vi er gode venner? Er det bare mig, der sådan generelt hele vejen igennem optager plads hos ham, som han så ender med at blive frustreret over, i stedet for at. De sidste mange gange, jeg har været hjemme ved dem, der har det været på grund af enten fest for firmaet, eller kærestens datter Lærke, som fotoshoot eller fotomodel eller et eller andet i den stil. Så jeg skulle lige være bange for, at tingene ikke er gensidige. Og jeg hader bare at være involveret i sådan noget, fordi jeg kan ikke læse det, før det er for sent. Og så føler jeg et eller andet sted måske, at det er mig, der har skudt mig selv i foden. Ved at gå og prikke til ham, og han har egentlig ikke rigtig lyst, og han har egentlig ikke rigtig energien og tiden til det. Og alt muligt andet. Jeg kan sgu ikke finde ud af det. Og det kunne godt være, at jeg bare skulle tage og vente med ham og sige, hvad er vores venskab? Jamen, arbejde. Jeg lader nu med at give arbejde skylden. Nu snakker vores venskab. Det kan ikke passe.
plads, at vi to vi kun kan finde ud af at snakke sammen som venskabelige kollegaagtige et eller andet. Så det vil sige, så alt hvad det drejer sig om, når du ringer op til mig og siger et eller andet omkring et eller andet, indtil vi bliver afbrudt af en anden arbejdstelefon, der ringer. Altså, så kommer han ringer op til mig for at meddele mig om et eller andet, og hvis han har tid og overskud, så snakker han videre, og så snakker vi om et eller andet tilfældigt. Hyggeligt et eller andet. Men så ender det med at være noget, der bliver afbrudt af en anden arbejdstelefon. Og så er det det. Og så sidder jeg sgu lidt og tænker, er det den eneste måde, vi holder kontakten på, er det egentlig via arbejdstelefonen? Fordi så er det jo arbejdsrelateret. Så er vi sådan set kun arbejdskollegaer, så har vi jo ikke rigtig mere. Og i bund og grund, så er han jo egentlig min overbefalelsesmand, eller overfaldsmand. Bum, ba, what the fuck? Jeg ved det sgu ikke, og jeg synes, jeg bliver lidt trist ved modet ved tanken, for jeg troede, vi havde mere. Men når jeg tænker mig om, så er det jo... Her den anden dag, der kørte jeg forbi hans forældres hus og sagde, hey, fedt, Brian parkering, og sendte en messenger. Jeg har ikke hørt en skid fra den messenger. Jeg sagde, og tillykke til hvem så end, der havde fødselsdag. Der går han sgu lige og smidte en besked, og så sagde han, det er min far, eller det er min mor, eller det er min bror, eller det er mig, eller... Ja, det ved du sgu da godt, og bla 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 bla. Jeg bliver lidt trist, når jeg sidder og tænker tingene igennem. Nå. Jeg er fremme. Klokken er 14. Så jeg må godt smide en bitte fyr ud. Så jeg får ham med, så jeg kan tulle det ud af. Vi ses, når en bitte fyr har sat af. Jeg havde noget, jeg skulle have hjertet, der kunne jeg da godt mærke. Og sat mig. Yes, det er fredag. Jeg skal køre. Jeg har kørt den bitte fyr der. Og nu er det jo sådan, at jeg tænker, at jeg er bagefter allerede. Og det har jeg ret svært ved. Jeg røg en fra 8 til 8,9. 8,8 til 8,9. Det synes jeg ikke er særlig fedt. Så det irriterer mig lidt. Samtidig med, at jeg ved, at jeg er bagefter lige om snart på den her rute her. Og det er heller ikke så fedt. Det har det heller ikke så godt. Jeg synes jeg også godt, jeg kunne undvære. Det var ikke en umiddelbart glad dreng, men det var heller ikke en trist dreng. Det var sådan en meget blandet følelse. Han var smilende det ene øjeblik, og det næste øjeblik, så var han trist og ked, og synes det hele, det var træls. Og så kunne jeg ikke lade være. Jamen så bliver jeg en drillepind. Så bliver jeg træls. Der er en strid satan. Det er jeg bare. Der er ikke så meget at gøre. Når folk først er sådan sure, triste eller sådan... Og især sådan en som ham. Fordi det eneste, der fungerer inde i hans hovedverden, det er far. Og så kan man være nok så sød en mor. Far er bare toppen af pop. Jeg ved ikke hvorfor, men det er far, han vil have. Det er far, han kan lide. Det er far, det er far, det er far, det er far herfra. Så siger man, jo, men mor hun er også sød. Bare helt... Lukker han helt ned. Og bliver han ked af det også. Og så har jeg kaldt ham tudeprinsesse. Og bliver han bare lidt... Nå, okay. Jeg kan godt smile lidt. Jamen, han er så sød et eller sted. Han ved jo godt, hvor han skal hen. Og det er underligt nok, at han sidder og siger det gentagende gange. Og han ved jo godt, men man kan stadigvæk godt trække ham rundt i manesien. Det er det, jeg morer mig med, fordi jeg er så ond. Født opvokset ond. Men han er altid glad, altså... Ej, det er ikke altid glad. Her på det seneste, så tror jeg, han er blevet... jeg tror, der er kommet lidt teenager ind under huden på ham, hvor han sådan ligesom begynder at få sådan nogle tossige idéer og skrubler, og hvad det nu ellers hedder, sådan noget teenage-pjatter, teenager skal igennem, ikke? Lige hernede, i den her slugt hernede, der havde vi en bus, der var ved at bakke ud, og havde orienteret sig. Jeg havde set ham, så jeg bremsede og holdt sådan lidt halvt på bakken, ikke? Så han kommer ud af den vej, der kommer her indenfra, der bakker han ud. Så er der en bil på den her side, og mig og 8 biler på den anden side, og en motorcykel. Motorcyklen vælger så at overhale alle bilerne, køre bag om bussen, og så tænker den anden bil så også, jamen så kan jeg også godt bevæge mig. Så bevæger den så også. Altså prøv at hvis I ikke holder stille, så holder den jo aldrig op med at være der. Og så bliver vi andre nødt til at lave underlige bevægelser, og det er ikke engang jeg... mennesker, mand. Jeg har lyst til at skyde sådan en bagdæk der på sådan en motorcykel, der synes han er... Det må han gerne. Der har bare lyst til at have sådan en riffel. Det er bare lige nakke det dæk der. Bare skyde dækket. Ikke andet. Ikke noget med at skyde ham, fordi han er træls. Fordi det kunne man godt. Men det vil så være mor, ikke? Det vil ikke være mor at skyde hans dæk. Hvad giver motorcyklisten ret til at gøre det? Han er den mest bløde trafikant overhovedet. Det er da det mest største hul i hovedet, han overhovedet kunne have fået sig. Hvis jeg havde siddet i bussen, så var jeg bakket. Når du først har taget beslutningen og startet på det, så skal du fandme færdiggøre det. For ellers så begynder du at skabe tvivl ude i trafikken. Så du skal bare gennemføre den bakning. Og så må folk kraftedeme enten køre udenom eller ude i jorden eller flytte sig. Hvis de begynder at dytte af dig, så er det fedt, du har et trykluftårn, fordi så går du ned med at markere igen. Bare så... Og så bakker du bare videre. Fordi ser du det, jeg synes, der er pisseirriterende, det er, at folk de tænker, jamen jeg kan lige snige mig rundt om, Jamen det er også 19 og 42 og 700 andre mennesker, der mener, de kan. Hvornår fanden skal den stakkels chauffør så komme videre? Nu tænker jeg ikke kun på busser, men også lastbiler. Og lastbiler med fører.
vogn. Altså, når du tager sådan en og begynder at bakke med, så kan du altså ikke orientere dig dernede, og så har du en blind vinkel på den ene side, fordi lige pludselig kan dit spejl ikke se den side, der er knækket på. Så kan du sgu ikke se ned langs med. Og så er det sådan nogle klaphatte der, og fodgængere, der bare tror, jamen, jeg kan bare gå her. Altså, grunden til alarmen på lastbilen, den siger, det er fordi, du skal være opmærksom på, du er i vejen. Du skal flytte dig. Ja, han er ved at bakke. Han har begrænset synsfelt. Han kan ikke se det hele. Og hvis du ikke vil køre over, så skal du kraftedeme flytte dig. Jeg kan blive så frustreret over sådan noget der, mand. Hvordan kan mennesker være så dumme at tro og mene, at de har første prioritet og højere prioriteret end andre? Altså, jeg fatter det ikke. Jeg fatter det simpelthen ikke. Og det gør jeg bare ikke. Jeg er på vej over til storskolen for at hente mine børn, og så vil jeg hjem og holde weekend, og så vil jeg ønske dig en rigtig dejlig mandag. Happy day. Mig og så en anden chauffør kommer hen over toppen herhen og træffer en traktor. Jeg er ikke den første chauffør. Nummer 1 blinker ud, og jeg blinker ud. Jeg har ikke, for en gang skyld har jeg ikke kontrolleret, hvad der lå bag ved mig, fordi der har lige kommet en masse biler forbi os. Så jeg forventer et eller andet sted, at jeg næste. Og jeg havde fokus på, hvornår den traktor den dukkede op. Da han blinker, så blinker jeg og trækker ud begge to. Og han giver den saft, jeg giver den saft, og vi skyder os forbi. Så kommer der bare en racer, mother bip, man. Er du sindssyg? Jeg kigger lige akkurat i spejlet og når at registrere ham og kontrollere, at jeg kommer forbi traktoren og trækker ind, der passerer han. Hvis jeg ikke har gjort det, så han kørt ud i kejl eller ud i græs eller ramt op i røven på mig. Han var stærkt opvist om, jeg både har set ham og læst ham og hørt ham og alt muligt, og jeg vidste, han var der. Jeg opdagede ham i sidste øjeblik, fordi han kommer hen over en bakketop, og der, på det tidspunkt, da jeg kigger, der var der ikke nogen. Jeg havde ikke kontrolleret på det tidspunkt. Jo. Fordi jeg havde lige set røven på den sidste bil passere mig, og så kører jeg ud. Og der ligger en Ford lige bag ham. Forden tvivler så lidt på, om den vil fortsætte, men det gør de begge to. Op mod et sving, hvor de ikke kan se noget som helst. Hvis der kom en blødning man til dem, så er det vel færdselsuheld. Enten så er den ene eller den anden trukket over i os, eller ude i rabatten, eller også så er de stødt sammen. Jeg kan slet ikke forestille mig, hvad det kunne have endt med, men jeg kunne bare se, at det der det lugte langt væk af. Det gik galt-agtigt. Jeg har smadret min kørsel hjemad. Den stod på 8,8. Den snuste til 8,8 en gang imellem. Og nu snuser den til 8,9. Og ellers så står den på 9,0. Jeg blev alvorligt deprimeret, da jeg hørte, at en af mine kollegaer kunne køre en 4,4. Der blev jeg deprimeret. Jeg tænkte, det er bare løgn. Hvordan kan det lade sig gøre? Altså, jeg gør virkelig, hvad jeg kan i det her køretøj. Ligger og kører 70 ude på landevej for ikke at... Og når jeg kører 50 ind i byen, altså... Jeg forstår det ikke. Jeg motorbremser og gør alt muligt, giver ned og giver op i toppen, når... Jeg forstår det ikke! Jeg begriber det ikke! Og det gør jeg bare ikke. Jeg er meget forundrende over, hvordan de bærer sig ad. Og jeg kan ikke... Altså, jeg har stadigvæk sådan en idé om, at det måske er noget historik, jeg arbejder på. At det er derfor, at min den ikke vil så hurtigt ned som de andres. Fordi hvis du starter med at køre stille og roligt, vil den så bare registrere, at det er stille og rolig kørsel hele tiden. Altså hvis du fik en helt ny bus uden historik i. Jeg ved jo ikke, hvordan han har kørt ham den tidligere chauffør. Så jeg har været stolt af mig selv, at jeg troede vidderligt. Jeg havde en mega lang bak, og jeg lå på 8,8 på toppen. Jeg var så stensikker på, at jeg kom ned og snuste til 8,7. Så jeg sad totalt klar med GoPro. Sker det? Ja! Men det gjorde det ikke. Så heldig var jeg bare overhovedet ikke. Det var lidt øv med øv på. Nå, de nye nede for enden af vejen har jeg lige mødt. Jeg har set for første gang. De har også set mig for første gang, tror jeg. Det var simpelthen det for et år. Den hedder 9,9 på 298 km. 46 km i timen i gennemsnittet på 6 timer og 20 minutter. God weekend. Mit navn, det var Brian. Og tusind tak, fordi du kiggede ind. Hold den flyvende. Mit navn, det er Brian. Det her, det er den danske brumbasse. Tusind tak, fordi du kiggede ind. Hold den flyvende.